der har fucking sneet, mand. Ej, for helvede. Godmorgen alle sammen. Mit øje, det er rimelig fucked, som I kan se. Jeg ved ikke, hvad fanden, om det er det fra i går af, eller hvad. Jeg ved ikke, om det er stadig så helt... Altså, det er sådan næsten, om det er helt lukket. Jeg kan ikke åbne det på nogen måde. Jeg lyder nok stadig lidt, lidt ødelagt, men det er jeg egentlig også. Jeg har lige redigeret bloggen færdig, fordi jeg faldt i søvn i går, inden jeg nåede at blive færdig med den. Men der var sgu heldigvis bare lige noget musik på, og så var den færdig. Nu vil jeg sætte mig til at redigere en video for Benjamin, og så vil jeg komme i bad. Men ja, alt det får vi se. Nu vil jeg i hvert fald lige få... Ja, nu skal den lige renderes ud, den video, jeg er i gang med at rendere ud. Bloggen skal renderes ud. Nu prøver jeg... Bloggen skal renderes ud først, før jeg kan redigere Benjamins video. Og så skal vi til fødselsdag senere. Men alt det får vi at se. Velkommen til vloggen. Nå, jeg har siddet og redigeret lidt. Nu er blevet færdig med det her. Nu vil jeg hoppe i bad, så jeg lige kan se nogenlunde ud. Og så mit øje herovre. Jeg ved ikke, om jeg fortalte om det lige før, men det er gået helt amok. Nu det, jeg tror, jeg føler, det er blevet lidt bedre, men det er som om, jeg er lidt bange for det øjenbetændelse, der er på vej. Det håber jeg ikke, der. Men nu vil jeg hoppe i bad. Sådan, nu er solen ved at gå ned, ja, den er gået ned. Jeg kørte med min mor ind til min storebror, så kørte min storebror, hans kæreste og jeg over til min tantes fødselsdag. Så kørte vi til min tantes fødselsdag. Min mor, hun skal til julefrokost, så hun skal ikke med, så de låner bilen og sådan noget, hiv par hej. Men ja, I'll be back. Så er vi kommet hjem. Jeg ved ikke om mit øje, det er stadig gør lidt mærkeligt. Jeg føler i hvert fald, det er lidt godt, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg håber ikke, det er starten på noget betændelse eller noget. Jeg har fået lidt øl, så jeg er faktisk jeg er ikke fuld, men jeg kan da godt mærke, at jeg har drukket lidt. Og det er derfor, det resulterer så også i, at jeg har lidt ondt i hovedet. Så jeg tror egentlig bare, jeg vil sætte mig til at redigere vloggen. Jeg skal lige have Freja i morgen. Og det er hurtigt, så ja, det skal da fikses nu, ja. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg er egentlig oplevet barberet, det glemte jeg at sige, før jeg tog afsted. Men det er jeg. Jeg tror egentlig bare, at slutte vloggen her for i dag, og så håber jeg noget at se med. Jeg har ændret introen lidt i dag, sig lige, hvad I synes om den. Outroen har jeg ikke rørt ved nu, det har jeg tænkt mig at gøre lidt ved, men jeg skal lige have tid til det. Men jeg håber, I noget at se med. Vi ses i morgen. Det er da en meget kort vlog, men sådan er det nogle gange. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej hej.